Så YouTube. Mit navn er Frederik, og det er det, hvor jeg fortæller om nye ting. Jeg håber, at I følger med lidt mere efter og fortæller om hvor jeg møder kanal og sådan noget. Og vi skal godt se lidt flimmer. Så har jeg en skrændende vision lige ovenover her. Jeg holder mig lige her. Lige her, mand. Vi skal bare tage på lige om morgenen. Få en snap video at se. Men ja, hvis du nogen går ind og spiller noget, så skal jeg bare skrive noget, som vi ved. Bare skrive noget, det kommer sammen. Ja. Så er sådan, jo, jeg skal til at spille min største band. Vi lige bare fra det. Ja, hvis der er nogle spillere, så godt vil have alle spillere, så kan jeg også spille dem og alt muligt. Det skal bare sige. Jeg går lade sige. 6.